Der er rigtig mange gode grunde til at besøge ferielandet Karrebæksminde. Hvad enten du er dagsturist og vil hoppe en tur i vandet, eller du vil tilbringe længere tid i området, der vokser hver sæson fra de vinterlige 1800 indbyggere til over det tredobbelte i højsæsonen. I dag er båden måske ikke det bedste transportmiddel, i det vi gør hold i selve Karrebæk by med den travle landevej som nærmeste nabo. Men tag endelig ikke fejl, herinde hos Inge-Lise og Ebbe hersker en afslappet, men dog aktiv atmosfære, som nok er et besøg værd. Så vil jeg da gerne sige velkommen her til Karrebæk Fjordesign, hvor I møder min mand Ebbe og jeg hedder Inge-Lise. Og det er sådan, at vi har mødt hinanden i Dansk Blindesamfund, fordi vi har begge to 2% syn tilbage. Vi var alene begge to, og vi var meget interesseret i håndarbejde. Det er faktisk af den grund, vi har mødt hinanden. Ebbe har for eksempel lært mig at lave smykker, og så på vores kursuscenter i Fredericia stod der en keramikovn, som aldrig blev brugt. Og så tænkte vi, det var da rigtig ærgerligt, og der havde Ebbe hørt noget om, at man kunne lave glas i en ovn. Så vi søgte nogle midler i Dansk Blindesamfund til at finde ud af, kan man lave det, når man ikke kan se. Og det fandt vi ud af, det kunne man altså godt. Så i forvejen kunne vi lave smykker, og så blev vi fuldstændig bidt af at lave glas. Men man kan jo ikke bare lave glas og smide det ud, så vi begyndte at kigge os om efter et sted og slå os ned. Det skulle gerne være et sted, hvor der var mange turister. Det skulle også være et sted med gode offentlige transportmidler, fordi af gode grunde har vi jo ikke nogen bil. Og vi kan lige gå over på den anden side af vejen, der kører bussen ved halve time, så det er også perfekt. Og så skulle det være et sted, vi kunne bo, så vi ikke skulle have madpakker med på arbejde. Og pludselig var det her til salg. Jeg kom fra Jylland, og Ebbe kom fra Fensmark, så jeg havde faktisk aldrig været i Karrebæksminde. Men da han viste mig Karrebæksminde, var jeg fuldstændig fortabt. Og det var trods det, det var sådan en rå og kold og trist dag. Så tænkte jeg, her må der være fuldstændig paradis, når solen skinner. Så pludselig var det her hus til salg, og vi så det om fredagen, og vi købte det om mandagen. For det var bare perfekt. For der kunne være værksted her, og vi kunne bo ind ved siden af. Så vi begyndte at planlægge, hvordan det her det nu skulle se ud, og vi fik købt ovne. Og ovnene kom lige inden jul, og der var værkstedet her færdigt, så vi indviede værkstedet med at holde juleaften herude. Og som nogen sagde, du kan jo stege mange ind med alle de der ovne, du har her. Og så siger turistchefen, jeg synes, I skal lukke op til påske. Jeg siger, nej, det kan vi da slet ikke nå. Så siger han, jamen du siger det samme, hvis jeg siger pinse. Okay, så lukker vi op til påske, og vi havde godt nok sommerfugle i maven, fordi kom der nogen, eller kom der ikke nogen, og det blev sådan en festlig dag. Vi har så besluttet, at det glas, vi arbejder med, det er genbrugsglas. Det er gamle vinduer, som det er altid Ebbe, der skærer dem og sliber kanterne. Og når han har gjort det, så kommer det her ind til mig. Og så er det mit dekorationsbord her, det gamle skolebord. Og så er det mig, der lægger farve på, og det gør jeg ved, at jeg har sådan noget pulveriseret glas, som jeg simpelthen drysser på. Så man skal ikke sidde og nyse imens, så flyver det væk. Og så bygger jeg tingene op her nede i ovnen. Og de ting, jeg er ved at lægge i ovnen nu, de skal have 835 grader, fordi det er nogle ting, som skal smelte sammen. Så der bliver dejligt varmt, når man kommer herind næste morgen og slår dørene op. Så har der jo lukket varmen ud her i rummet. Det er den ene teknik, det hedder at fuse. Så har vi en anden teknik, der hedder slumpe. Og det vil sige, at hvis jeg skal lave en lysestage, så har Ebbe skåret en lille firkant på 12x12 cm. Og den dekorerer jeg. Og så lægger jeg den på sådan en lille form, som jeg har støbt i et krus. Og det skal kun have 735 grader. Så bliver glasset så blødt, så hjørnerne falder ned. Så når vi lukker ovnen op igen, så er der en lysestage.
Det er jo en mere simpel måde. Der er ikke så meget skærearbejde, som der er, når man laver figurer. Så leger vi også meget med flasker. Nogle af vores figurer, de har sådan store, runde øjne. Og det er faktisk en skive af en flaskehals. Fordi vi har en sav, som kan save i sten og i glas. Ikke i kød. Det var rigtig dejligt. Det havde jeg lidt svært ved at acceptere, men det kan den ikke. Man har jo altid lært, at en sav er farlig, men det er den ikke. Men så kan den lige skære sig igennem en sten. De der ringe, dem bruger vi også til englehoveder. De kan bruges til mange ting. Og så kan man jo så skære bunden ud af en flaske og flette en lille lampe. Her løfter man lampen og tænder lyset og lukker igen, så blæser det faktisk ikke ud. Det er da lidt sjovt. Det kan Ebbe sidde og flette, mens han ser en god håndboldkamp. Skal jo ikke sidde dovne, vel? Noget af det sjoveste, vi laver, det er, at vi laver børnetegninger om til glas. Og det startede faktisk med, at der var så mange spurgt, hvorfor vi ikke havde nogle katte. Og jeg synes ikke, jeg kunne tegne en kat, jeg var tilfreds med. Så kommer Camilla herind, hun er 10 år, og spørger vi, er du god til at tegne? Ja, det er jeg, siger hun. Så kan du ikke tegne en kat? Jo, det kan jeg godt. Hun løber lige ud til havebordet, så hun tegner en kat. Og de står så her i alle mulige farver. Ja, her var vist en grøn, tror jeg. Dem har vi lavet, ja, i tusindvis af, tror jeg. Så går der nogle dage, så hun på vej hjem fra skole, så kommer hun lige forbi igen. Og så siger hun lige så sød, er der noget, jeg skal tegne for jer i dag? Og vi har lidt travlt, så Ebbe han siger fuldkommen tilfældigt, ja, du kan sige, du er tegnet en svensker. Ja, sagde hun, og kom hun ind med Pippi Langstrømpe. Så blev han godt nok stille. Og det gav os så ideen til, at så kan vi da også lave andre børns ting. Dem har vi selvfølgelig ikke. Vi har et eksemplar herhen af en giraf, som Valdemar har tegnet. Men ellers så bliver de jo hentet. Det er jo en personlig ting. Og det er rigtig sjovt, og når børnene selv er med, og vi går og kigger på en rød, skal det være den røde eller den røde, og så skal de jo hjælpe mig med at skrive op, hvad farver det er, for jeg kan ikke se farverne. Så den bliver penslet ud i de farver, som nu barnet synes, den skal have, fordi det skal man ikke blande sig i. De er meget sådan højtidlige. Nu er det min tegning, og det er mig, der skal have lavet den. Så laver vi jo smykker, og det kan nogle gange være et dilemma. Det herovre, det er mit smykkebord. Og det er jo dejligt at sidde og kigge ud på alle de der planter. Men det kan godt være lidt dilemma. Ej, skal jeg nu lave smykker i dag, eller skal jeg lave glas, eller... Ja, det er lidt ligesom man er i humør til. Men jeg er som regel i humør til det hele, så jeg må træffe et valg. Vi arbejder mest i sølv, og så sten og perler. Og det vi sælger mest af, det er nok sådan en fingerring, eller noget, lidt ørepynt. Eller sådan. Det er ikke så kostbart. Det er rigtig sjovt. Og vi er selvfølgelig sølvgodkendt, så tingene er stemplet. Det skal man være. Det vidste vi så ikke, men det blev vi belært om. Så nu er det bragt i orden. Når nu vejret er så godt, som det er i dag, så kan jeg også godt lide at pusle ude i haven. Og jeg har en rigtig, rigtig mange små bonsai-planter, som jeg har gravet op, når jeg har været ude og gå tur. Det er kastanjer, og det er bøg, og det er røn, og hvad de nu er. Nogle af dem kan jeg slet ikke huske, hvad de hedder. Jeg synes bare, de er søde, og dem går jeg så lige og snakker lidt med hver dag. Og fordelen ved at bo her, det er jo også, at jeg kan gå ud og ordne et bed, og jeg kan gå ind og vaske noget tøj, og vi skal også have noget at spise. Og ja, sådan går mine dage, og det er, synes jeg, jeg bor i et lille paradis. Så nu vil vi prøve at lave et lille bitte skib, som er beregnet til at hænge. Og det er sådan, at på alle mine farver har jeg skrevet, hvad farve det er, fordi jeg tror godt, jeg kan se, at den er hvid, men den kunne også godt være gul. Altså,
så jeg finder nogle systemer, så jeg ved, hvad det er, jeg har med at gøre. Så nu tror jeg, vi skal have en lille hvid båd, så nu drysser jeg hvid på. Og I kan godt se, hvorfor jeg ikke skal nyse, ikke? Jo. Så flyver det lige af. Ja. Og så gør jeg simpelthen det. Nu har jeg drysset den, så lægger jeg den ned i ovnen. Den kunne for eksempel ligge der. Så skal det jo have nogle sejl. Nå, nu kan du få lov at bestemme, hvad farve du synes sejl skal være. Skal vi lave et rødt? Et rødt, ja. Og så skal vi lige være sikker på, at den er rød. Det er den. Og det er fordi, det kan I jo så ikke vide, men jeg har kun 2% syn. Så jeg har også svært ved at se farver. Men så må man jo lave sådan nogle fiduser. Det er fantastisk, du kan sidde og lave det så. Skal vi så se, om vi kan balancere det her over. Og det skal op og have kontakt med hinanden, ellers så hænger det ikke sammen. Sådan. Skal vi lave dem begge to røde? Ja, det vil være flot. Ja. Det er en sådan flagrød. Jeg bruger dem også, når jeg laver små dannebrugsflag. Så skal vi gerne have det her til at balancere her. Så er der et lille skib. Og de bliver selvfølgelig forskellige alle sammen, fordi de ikke er skåret helt ens, og de bliver heller ikke lagt helt ens. Og det synes jeg jo er det, der er charmerende ved det. Det er det også. Ja. Så får det 835 grader, så hænger det sammen, og farven hænger fast og bliver sådan fin, blank og klar. Ja. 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 Må man prøve at kigge ned i år? Det må du i hvert fald. Jeg er også ved at lave nogle tulipaner, og nogle de små fugle har jeg også tænkt, de skal også kunne hænge. Og tulipanerne, de skal op og stå på en sten. Ja, de er fine. Og fordi vi nu bor her ved vand, så bruger vi sten og stille det på. Altså, der mange, der bruger sådan noget, ja, en lille jernklump. Eller... Ja, det er også så fint, ja. For naturen, ja. Så ikke kan bruge det. Ja, vi har nogle gode venner, der har sommerhus oppe i Hirtshals. De har lige været deroppe. De har bilen fyldt med sten til os. Fordi ja. De kan finde dem, der er pæne. Det kan vi ikke. Altså. Nej, de kan gå og vælge ud. Ja. De har jo masser. Så når de går tur, så spørger de hinanden, skal vi se noget i dag, eller skal vi have sten med hjem? Ja. Så de når aldrig at se noget. De skal altid gå med hovedet nede i stenen. Ja. Meget flot. Ja. Ja, men, vi vil gå og kigge lidt. Det gør I bare. Og her må man kigge, og man må pille, og man må lukke op. Og... Jamen, det er jo fantastisk. Ja. Det er så flot. Det der bliver hentet nu, det er, at Ebba er jo egentlig uddannet glassliber. Og det han gør nu, det er, at han reparerer rigtig mange drikkeglas og lysestager og vaser og hvad ved jeg, som har fået et lille skår i kanten. Så sliber han det væk. Fordi man sætter jo ikke et glas på bordet. Nej, med skår i, vel? Så enten gemmer man det inde bagest i skabet, eller også så sørger man for, at man selv får det. Og er også. Ja, men nu kan man komme her og få det slebet væk. Og de her lysestager havde også små hakker. Og nu har de ikke mere. Nu har Ebbe ordnet og repareret den. Så det, hans uddannelse kommer ham jo også til gode på den måde, at han kan slibe. Yes. Ja. Det er rigtig godt. Der står også nogen herude, de er ved at bryde helt sammen, fordi nu har de endelig smidt deres glas ud.
Og det, du har gang i øjeblikket, Ebbe, hvad er det for noget? Det er fugle, vi kalder en pallefugl. En, der kommer bad om hans forældres kirkegård, der havde de stjålet dem. Og så kom han med tegning af dem, om vi kunne lave dem. Og det er dem, jeg er ved at skære nu. Og der skal bruges adskillige stykker små glas? Jamen, der skal jeg have formen af selve fuglen. Og det er den, som, vi har liggende ved siden af? Det er den, der ligger her. Og der har jeg så lavet nogle skabeloner, jeg skærer efter. Og så skal de slives, når jeg har skåret. Sådan der, så kommer det over. Det er selve kroppen, du har der? Det er kroppen, ja. Så kommer det her over til slivemaskinen. Og der skal vand på, når du sliver glas. Det er diamanthjul. Der skal meget vand på. Det tager jo noget tid at lave det her. Lave flere gange her. Så. Men det er jo ikke lige det, jeg lærte som glasløber. Det var jo. Forskellige håndværket. Ja, det er der. At slive mønster og facetter og sådan noget. Det er jo anderledes end sidde og lave det her. Men jeg kendte da lidt til at slive glas. Og så er der en krop. Ja, så er der lavet en krop. Så skal jeg hen og lave et hoved og en vinge. Så. Og der er en næbe, men jeg har ikke hovedet. Dem skal jo hen og skære. Og der har jeg skabelonerne heroppe, så jeg ved, hvad. Det er to lag glas, det er du nødt til, fordi du skal have den der pind ind imellem. På. Ja. Så. Og så skal jeg lige finde ud af, hvor jeg har. Jeg har en skabelon til det. Det er hovedet. Men der er jo klart, når jeg sidder her, så laver jeg. Nu har der vel. Der er til 6 fugle. Så har jeg lavet 6 kroppe. Og de skal være dobbelte. Fordi det skal. Hvad hedder det? Det skal smelte sammen omkring den lille kårdims, der sidder for at holde halsen ned til. Så det er altså et større arbejde at lave det. Men, det er noget tykt glas, du arbejder med. Ja, lige det her, det er. Og det går jeg ud fra, til de fugle her er det. Ellers så har der nogle andre ting, der arbejder ved med noget tyndere glas. Det kommer an på, hvad. Jeg afhænger af, hvad det skal laves til. Ja. Så det er jo noget, der. Det kan du godt se. Det er noget, der tager tid at lave sådan en. Er det 4 mm, eller meget har du med at gøre det her? Det er nok 4 mm, det her. Hvis ikke det er 5.
Nej, det er nok 4, det her. Oh. Så tager jeg lige hjørnerne af firkanten. Og så hendes liv. Ja. Så hendes liv igen. Sådan der, og så er det hen at lave dem rundt og slive. Og sådan foregår det. Der er de. Og så skal vi lige have en. Og der har vi de stålpinde, der skal til. Sådan foregår det med at lave en pallefugl. Så skal de bare slibes til og sætte sammen med en næb på det hele. Ja, så, så ender den med en fugl. Der kan jeg risikere at have det op. Er det så næbet, du laver der? Ja. Så skulle den være der, når den er slibet. Den begynder at ligne til forveksling? Ja. Det er vingen, du har fat i nu. Ja. Og skærer du det aldrig? Er der nogen, der spørger mig om? Jo, hvis ikke jeg tænker mig om. Sådan det er. Så skal det bare farve på. Ja. Hvor svært kan det være? Nej. Sådan er det. Sådan bliver den som færdig fugl. Ja, ja. Så, det ser godt ud. Så skal den bare ind til Elise, så får hun lov at overtage det. Men det er jo klart, at jeg laver nogle stykker ad gangen. Det ved jeg ikke, om I snakker om. De to typer glas kan ikke arbejde sammen. De trækker sig forskelligt jo. Nå, der bliver forskel i, hvordan de giver sig, ja. Når de bliver varmet op. Ja, eller når de trækker sig sammen. Så hvis nu jeg laver en tynd vinge, så er den knække, fordi den trækker sig hurtigere sammen, end det tykke gør. Så går det galt. Ja. Sådan foregår det, når man laver en pallefugl. Så kommer der en pallefugl, hvad er det? Ja. Nu snakkede vi før om, at man kunne bruge skiver af en flaskehals. Men man bliver jo lidt barnagtig af at gå her, tror jeg. Så skal man se, hvad sker der, hvis jeg lægger en flaske ned i ovnen og varmer den op til 700 grader. Så sker der lidt, den klapper sammen. Og jeg har hørt rigtig mange idéer, hvad man kan bruge den til. Til lys, til slik, til at lægge grydeske, når man laver mad, eller hvad ved jeg. Det er jo et frit land, vi lever i. Så kan man også tage flasken og skære bunden ud. Og så kan man lave sådan en lille hætte her, næsten ligesom vi laver lysestager. Og så limer jeg den på, så har man en paddehat. Så jeg kan godt forstå, det er hårdt arbejde her, alle de flasker, vi skal tømme. Vi laver også askebæger, det må man jo næsten ikke sige. Jeg kan lige prøve at tage et. Der kan I se, der er skåret lidt ud af flasken. Og så er der skåret noget af toppen, og så vender man den om. Og så putter man vand ned i. Man kan jo også vælge at sige, at det er en vipsefanger. Men det var fordi, vi sad her en gang med en fotograf, og så snakkede vi om, det var da irriterende, som folk de smed skodder. Så forsvandt Ebbe, så kom han ud igen, så han lavede et askebæger. Så der kan komme meget ud af en flaske. Det var da en rigtig god idé at få lige på stedet. Ja. Jeg synes, det var hyggeligt at besøge jer her, ja. På Fjord Design. Det var også hyggeligt at have besøg af jer. Og her hører det jo også med, at når vejret er som i dag, så bliver alle budt på kaffe.
Og det er jo rigtig sjovt at snakke med mennesker, der... Det er jo glade mennesker, der kommer her. Det er jo ikke sure mennesker. Og næsten bliver man i familie nogle gange. Så vi vil også gerne sige tak for i dag.